Det hedder jo sådan set, sådan får du en rolig familiehund, og sådan belønner vi hundens sindstilstand. Og det er sindstilstanden, jeg gerne vil tale rigtig, rigtig meget om i dag. Men nu læser jeg lige de andre op. Nå, men den ene for det var energi. Den anden, det er fokus. Dine fysiske signaler, så vi ikke får signalforvirring. Og det har I hørt før, men hvordan gør man det, så man ikke får signalforvirring? Og så prøv at tie stille, når vi træner, og når vi laver de her forskellige øvelser. Og hunden er altså visuel i første omgang, ikke? Og vi skal selvfølgelig snakke om belønning og hundens sindstilstand, og din og min sindstilstand. Fordi det er rigtig vigtigt, for den får den ikke, hvis ikke vi har den.